Yes, så vi er færdige med missionen. Vi skal jo lige se, hvor de her mennesker står henne, hvilken dør. Mikkel valgte selvfølgelig den her dør herover. Det var jo ikke her, gorilla gjorde. Det var selvfølgelig den her. Fail! Og så var der selvfølgelig en bombe hernede, som jeg selvfølgelig aktiverede og sprang. Næste der. Eller den sidste der hende, den anden ende, til højre. Der står ham der og siger, goddag, goddag. Og han er udødelig. Og kan ikke dø. Og her var lykkens gang, hvis de tog den dør. Som de selvfølgelig ikke gjorde. Det ved jeg ikke, hvor du kom ned fra. Det var den forkerte dør. Det havde været lykkens dør. Plus at de havde fået den grønne mand, som vi har været på jagt på i snart 7 måneder. Mere mand, snart et år. Og plus at de har fået udgangen. The freedom. Så det var lige at vise, hvordan det var.